Okay. Filmer du? Vi går, rød kinder vi får, for vi går hele dagen, til vi får ondt i bagen. Vi har fanget krabber, det er dyr, der napper, krabber de kan godt lide salami. Her er så grønt, og det er bare skønt, spiser i en skov, og det er bare sjov. Her sidder vi på gynger, mens vi bare synger, vi har det bare herligt her på hej. Vi møder mange mennesker, de siger ikke nej, til at hjælpe os med at gå den rigtige vej. De er bare så flinke, og vi lader dem vinke, når vi fortsætter på denne hike. Yeah! Woo!